Hej Amanda. Hvad så, Maja? Så du noget? Vi har en rigtig flot udsigt her fra båden. Du ved, som jeg kan lide noget. Jeg ved ikke, om jeg kan se noget. Hej Jørgen. Hej Jørgen. Ej, jeg får altså vand ind over det hele. Mig og Maja er så ikke kommet nogen steder endnu. Vi er bare ved båden. Det er simpelthen for dybt. Ja. Prøv at fylde ud i vandet. Jeg ved ikke, man kan se, hvor dybt det er, men det er vanvittigt dybt. Og så er vi altså ude på åbent hav. Der er overhovedet ikke noget. Eller jo, der er by derovre, men det er fandme langt væk. Hvad? Og så er der fiskestikker. Jamen, jeg har godt sagt til dem, at det bare er åbent hav. Og som I kan fornemme på stemningen, så er det meget intenst. Det går vildt over. Ej.